En stor fyr fra 10. der blev kaldt månen, havde set sig sur på min storebror. Jeg gik i 7. og Frederik er gået i 8. Jeg anede ikke, hvad Frederik havde gjort, men månen var efter ham hver dag. Han blev stiktosset, bare han fik øje på ham. Frederik var elendig til fodbold, men vi andre spillede hvert frikvarter. Og denne dag, dette frikvarter, har månen fået fat i Frederik nede ved klatrestativet, på den side, hvor man ingenting kan se fra lærerværelset. Gårdvagten ser heller ingenting. Månen holder Frederik i struben. Frederik gør ikke andet end at forsøge at fjerne hans hånd med sine to. Men månen er alt for stærk og holder ham som i en skruestik. Det meste af skolegården er stoppet op og ser på. Ordet novelle kommer fra fransk nouvelle eller italiensk novella. Nyhed, ny historie. Aha. En novelle er en kortere skønlitterær fortælling, der typisk omhandler en enkelt situation, begivenhed eller lignende. En novelle er som regel en kort, fiktiv fortælling. Novellen er oftest bygget op med et anslag, et vendepunkt og en slutning. Den korte form kræver, at historien skal i gang med det samme. Allerede i anslaget møder læseren novellens personer og bliver introduceret til miljøet. Man finder ikke lange beskrivende passager i novellen. Og novellen er bygget op om et vendepunkt. En afgørende begivenhed, en konflikt eller et problem. Det er dette vendepunkt, nyheden, som er det centrale i novellen. En slutning i en novelle er ofte åben. Der er en uforløst konflikt, som vi læsere selv er nødt til at overveje og vurdere. Novellen som genre har været kendt i mere end 600 år. Italieneren Giovanni Boccaccio, som var uægte søn af en bankmand, var den første til at skrive en novelle. I 1348 skriver han 100 noveller, som hænger sammen i et samlet værk, Decameron. I Danmark bliver genren populær i 1800-tallet, hvor præsten Sten Stensen Blicher på grund af økonomiske vanskeligheder begynder at skrive noveller. Blicher bruger oplevelser og erfaringer fra sit nærmiljø i det jyske til at beskrive hændelser i menneskers liv, der ofte bliver skæbnesvangre. Jesper Wung-Sung er forfatter. At skrive noveller er for ham lidt som at være teenager igen. Når jeg skriver en novelle, så er det ligesom at sætte sig op på en knallert med en pose øl på styret, og så trykker du bare håndtaget i bund, og så fræser du ud i det blå, og aner ikke, hvor du ender. Altså man tager nogle chancer, mens man er ung. Og det er på samme måde, ikke? At du en novelle bliver altid kickstartet på en ekstrem sproglig energi. Men den her person, som jeg så skal beskrive, ved jeg ikke, hvem er. Jeg ved ikke, jeg kender ikke til personens fortid, jeg kender ikke til personens fremtid. Der er en masse detaljer, som ikke er på plads, som man ligesom kun finder på undervejs. Og det vil også sige, at det også er en chance i den forstand. Kan det overhovedet bære? Kan jeg overhovedet komme ind i den person? Bliver det på en eller anden måde til en historie i sidste ende? Ikke? Så jeg vil sige, det er den mest spontane af alle genrer og mest spontane måde at arbejde på. Og det gør også, at novellen på den måde er en genre, hvor jeg må konstatere, at jeg har snesevis at kassere noveller, fordi de simpelthen ikke nåede frem